velkommen til den her video. Jeg er i Tristan Storm lige nu, som I nok kan se. Og vi skal til at gøre os klar til homecoming, Halloween, noget. Fordi i dag, jeg ved Tristan lige nu, så ved jeg ikke, hvad jeg sagde. Der er der det homecoming week i den her uge, og hvis I sådan har fulgt med i noget tid, så ved jeg, at jeg også har haft homecoming, da jeg gik på high school for sådan 2 år siden herovre. What even is homecoming? When people that graduated come back and celebrate. Okay, så folk der har... Hey! Isn't it also for sports? No, like that's a part of the celebration, you little hoe. Oh, okay, så folk der ligesom er graduated, de kommer tilbage for ligesom at fejre det. Og så i dag, der er det fredag, så er det sådan halvvejs igennem næsten færdig med homecoming week. Det er sådan en hel uge. Og i dag, der er der så en parade. Og så er der nogle fester og sådan noget. Og så fordi det også er Halloween, så skal vi til en kostymefest senere i aften. Så vi skal sådan gøre os klar lidt til begge dele. Why not? My toe? Oh, I thought it was your ring. My toe? My toe? I look like I have chicken pox. What is that? Okay, jeg har fået lagt mit ansigtsmakeup, og jeg synes, at min øjenprøve blev grimme. What should I say? Am I wearing this to the parade? If that's what you want. Nobody looks like me. Baby girl, if you love yourself, you can. That you not love themselves. So be great. Don't let them dim your light. You said I would do the other eye. Aye. It's okay. I would never get a date. That was good. Yes. Okay. Should I add a little brown? Or something? I've used DC a lot. Do you want to add it? Go ahead, add a little. So what you gonna want to do? This one? Mm-hmm. Don't tell him what to do. Hey! Scary. Cool. That's good. Why are you good? Because I can draw. Oh. I think that's why. Hej alle sammen. Vi er tilbage. Eller vi er tilbage fra paraden. Og hun har glemt kameraden. Jeg kan bevise makeup. Jeg synes, det blev lidt grimt. Så vi er tilbage, så hun kan prøve igen. I'm not gonna start all over. Jeg har købt en trøje. Ja, og det er virkelig flot. Yeah. Look. Hey. Wisconsin. Med lille, det er sådan deres maskot her på college. Badger, Bucky. Det er mig. Det er mig. Så den købte jeg lige. Look, I look dead. Happy home. Maybe I should vlog tomorrow. Måske det her bare bliver en vlog. Måske. Oh yeah, I forgot we're doing it. Yeah, this is like you're ready with us. Yikes. Det bliver så en vlog. Changed our mind. Hey alle sammen, det er en ny dag i dag. Vi endte med ikke at lave noget i går aftes. Vi blev bare hjemme og hygget. Men i dag klokken er faktisk allerede 2. Vi har været lidt dogne. Altså, vi har været over at spise og sådan noget, og så er vi været i bad og gør os klar. Og det er faktisk min sidste sådan hele dag i dag, så det er lidt trist. Men vi vil tage bestille en, ikke en Uber, men et eller andet lift. Noget. Lyft. og så vil vi tage hen i et shopping mall, shopping center. Og så tager jeg med. Hej alle sammen, vi er kommet hen til det her mall, og Tristan lige fik en rigtig god idé. Vi skal finde outfits til hinanden. Vi skal finde et fit, som vi sådan mener er fedt. Og skal finde et, der sådan... Sådan det her. Lidt kikset. Så det gør vi nu. Vi ved ikke, hvordan vi skal filme det. Og should we just, just film when we have the outfits? You can film yours. Where is the Mr. Boys Club? Okay, be forever 21. So much easier for you.
And where do we meet? 15 minutes. 15 minutes? Okay, so 40? 42. 42 minutes. Det gør vi. Let's go. Okay, så jeg har først lige fundet drengetøjet, og nu jeg kunne ikke sådan finde det. Så, og der er ikke særlig meget i forhold til, hvor meget pizza det er, så det bliver sværere for mig. Sku da. Okay, et fedt, et grim, og jeg har sådan 10 minutter nu, for jeg kunne ikke finde tøjet. Okay, så jeg tænker, jeg skal starte med at finde en overdel, jeg kan lide. Det her er overhovedet ikke den fedeste butik for mig at finde noget til ham i. En overdel, der kunne være cool. Lad os se. Okay, vi er færdige, og jeg har vist, jeg har faktisk kommet til at vise mit, men han skal se at vise, hvad jeg skal på. Og han siger, det er slemt, for det er sådan en grimme outfit, og jeg synes, mit er lidt slemt. Should I do the nice one or just the ugly one? The nice one first. For the nice, kind of boring. No, that is nice. Not many options here. Is this okay, jeg havde et hjørne, og han havde hele butikken. This, yeah. This little neck with this little skirt. That is cute. And oh no. I was laughing to myself. Oh my god. I didn't even want to put it on. Let me back up. Is that a skirt? Yes. We have skirt. Oh my god, my camera is gonna die. Okay, vi prøver det på. Okay, det her er de grimme outfits. Jeg synes, det er ikke engang grim. Se, it's kind of cool. There's a really cool color, like. Se mig. Se mig. So first we have this really cool bodysuit. What even is this? It's a TV show. Oh. You didn't have this? I don't know. Ooh, pull it up a little. All the way. Then we have this really nice skirt. That is so gross. Okay, oh, the cool outfits. Min mave ser lidt tyk ud. But it's cool. Is this the small or medium? Small. Hey, skinny legend. Oh, okay. Hvis vi lige skal se det tættere på. Tristans jakke. En lille trøje. Og skinny jeans. Hey. I think it looks good. I feel like I'm emo again. Really? With my skinny jeans. I love skinny jeans. Oh. Oh my god. This little thing I saw and I thought, wow, looks like every other shirt Katrina owns. Might as well. Then this, I really like things this pattern, and she does not particularly. Hey, it's not the same. I know, but. Oh, I didn't notice. Little skirt. Hey. B. So yeah. I like vi har lige sat os ind på Cheesecake Factory, og vi har lige fået vores mad. Og jeg ved ikke, om jeg filmede det i sommer, men jeg fik den her salat et par gange i sommer, og den er vildt god. Og du har fået en enchilada. Hey, it's upside down. Little enchiladas. Hey, hey, hey. Don't. And she got this big ass salad. It's so good. Hey. Okay guys, jeg er kommet hjem, og det er faktisk en uge siden jeg kom hjem. Og en uge siden vi filmede den her video, og jeg har overhovedet ikke fået filmet en slutning, fordi min kamera er døde. Og vi så bare til en fest senere om aftenen, som ikke var en rigtig fest. Sådan blad. Så, og så jeg hjem næste dag. Så jeg fik slet ikke en slutning på den her video, og den blev lidt indviklet, fordi egentlig ville vi have filmet, man kan da klare mig. Og så fik vi ikke vlogget særlig meget, der var ude og shoppe, fordi mit kamera døde og så videre. Men det var min sidste vlog fra USA. Det blev kun to, jeg var der kun en uge. Og jeg kan godt lide sådan, også bare lige sådan at være der-agtig. Og ikke vlog hele tiden, hvis I forstår, nu hvor vi ikke har så meget tid sammen. Men jeg håber, at I kunne lide den her vlog, eller de her to vlogs, så det lige kom lidt fra os. Og så kommer han til Danmark igen allerede her til december, så om 2 måneder, halvanden måned, halvanden måned, allerede. Og så kommer der selvfølgelig en masse videoer, eller jeg vil ikke love en masse, vi skal sammen 2 uger, så der skal nok komme nogle videoer. Der, både på min kanal og både på min kanal og på hans kanal, han skal nemlig tage i gang igen. Han har ikke vlogget i
over et år. Eller filmet, nej, snart et år. Jeg tror ikke siden december eller sådan noget, så han skal tage i gang igen. Men så husk at gå ind og subscribe til Tristans kanal, hvis I ikke gør det i forvejen. Og ja, så håber jeg rigtig meget, at I kan lide den video, som sagt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.